Efter en rigtig hjertelig velkommen. Så er vi her igen, friske, rejdige og umådelig frække. Og måske meget nærgående. Der skulle måske være en enkelt i perfekt, der har skabt en sensation. Eller mere. Og aktørerne, de skal nok tage deres. Og publikum, der har vi jo allerede fået en lille fornemmelse over. Det er et pragtfuldt publikum. Og vi håber, vi kan leve op til det dejlige publikum. Hjertelig tak. Kan afhjælpes ved at sætte i gang i pump spånbadefabrikationen. Og kæft mand, hvor er det ukyldigt. Satans tytønik. Teknik. Ja, hvor kom jeg til? Tak skal du have, Bent. Det kunne være muligt at lave hal med spånraderne. Som så kan afbrændes uden problemer. Nej, du har sgu ret. Det må sgu være sgu forkert. Undskyld. Teknisk harvest. Om igen. Jan Hanke udtaler at skoen, det har han. Ja, bare han presser ballerne sammen. Ja, det er rigtigt, man råber et publikum, det kan vi sgu ikke have det her. Og piggen! Piggen. Undskyld, Pegasus-gruppen. Afholder en gang til i morgen kl. 7.30. Derfor bedes folk i stenhedsområdet ikke stille vækkeuret til at ringe, da de ellers ikke kan høre vækkeuret eller alarmen, hvis de snokker på meget. Gaspesus-gruppen. Nej, det er sgu noget brøven. Pissegruppurken. Det er først åbne vinduerne, så de kan høre alarmen. Det meddeles, at striberne på Perskevejen, den snor sig lidt. Det bliver skræmmende.
har lavet snitloven til vinter igen. Og så får vi ved. Det er lige kommet ind ad døren. Lugtøren for pokker, det trækker. Det bliver herrens vejr. Den bliver stiv i nogen grad. Og det var, hvad vi valgte at bringe denne udsendelse. Tine, de mere spændende havne. Sømange. Vores to udsendte medarbejdere, Susanne, Jeanette og Carl Viggo, har været den for at udspørge de lokale fisker i sømarken. Det fik de ikke en skid ud af. En mærkelig tynd mand, og så spurgte de ham, om han fiskede noget. Nej, sagde han, for jeg er lektor på statsskolen, og jeg fiskede kun en tygetime. Og på 20 timer kan man ikke fange noget. Så spurgte de to søde børn, den lange tynde mand, om ikke han så kom hjem med nogle fisk samtidig. Jo, sagde han, men det skal ikke fortælle til nogen, dem køber jeg lavridsene. De to søde børn om ikke de kunne få lov til at snakke med lavridserne. Det kunne de ikke, for de var ude at spise. Og så har vi et pladeønske. Og det er Solvej Sofie fra Tjellingeby, som skriver, at hun bor i den indre by. Og at vi er nogle idioter. Og hun vil gerne høre Big Noise on the Pig Farm med den berømte gruppe Gnuffel, Gnuffel. Sikken fed start for en revy, det må jeg nok sige. Fed Pegasus. Det siger jeg bare, det er virkelig fed Pegasus. Ved I ikke, hvad Pegasus står for? Det er det sidste nye Bornholms slang. Det står for knald og masser af gaf. Og det synes jeg i hvert fald er vores regional radio og børn radio stod for. Så kan man da ikke sige andet. Nu skal der måske sidde en eller anden, som vi havde været her sidste år og set vores lokal TV og tror, at vi er i Jordentjør på lokalradio. Nej, kære venner, vi har lavet en, rigtig lokal revy med masser af glas, knald og gas. Og nu skal I se, hvordan det kan gå
i nogle lokale steder. Vi har jo masser af kæftlød for dem, og der tror. Ja, det var fejl, og de er jo helt vilde efter at gå logierne. Så det bliver meget, meget spændende, hvordan de tager det. Jeg skal bestille. Tiderne op bagfra. No, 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 no. Det er så! Det er grå, Peter!
han kommer igen. Jeg vil nu starte med at have kaffe eller te i morgen. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Kaffe eller te. Tak, tak. Ja. Det skal jeg også have. Og boller! Og boller! Jag ska få en av bankerna igen. One man show. Sätt dig. Sätt skor nu, han får. Yeah.
Hun ville jo så gjerne ha Kjellheim skulle hjelpe meg hvis vi hadde klippet kofferen. Men Kjell? Nei, han vil kun klippe reis. Altid. Åh, så må jeg ikke ha forferdelig hjem. Men det kan så sandelig også være en hyggelig ting. Tenk i gang, nå har jeg bukt dernede i 3 år. Og første gang jeg hilste på Gerd Olsen, det var nu her forleden, jeg søgte derfor det. Der er en fyr, så stod der i... Ja, det var svært, men... Bornholms Tidende, der er Venstreblad-sjov nok, jeg har været opstillet for Socialdemokratiet. Ja, jeg har også set dig i aften, Gerd. Du har jo taget partifarveren, du kan sige, den døde det. Det var dejligt at hilse på dig. Nej, hvor var du hjertelig, når du hilste. Man kunne lige fremhøre på dig, at du sagde, der var en stemme mere. Men jeg må bedrøve dig med, når jeg kom lidt længere op ad Perskevej, der stod Mie. Og Mie, hun kan jo så sandelig, når hun sagde dejligt. Nå, nej, hun gør sig, at det dejligt, det nåede hun lige. Og på venstre, det var en hel dag, tænkte, tænker vi jo, det kunne man hilse på. Meget, meget hurtigt, for det er jo genert. Og så kommer man op på en af Fjerskevej med en mor der. Vores meget, meget charmerende borgmester. Ja, min kønne så har en charmerende, men selvfølgelig der er jo for deres forskel, for det var det. Men det er ellers en mand, der John er på søvn, jeg skal love for, han er hjertelig. Og han er jo så sandt lidt, men helt sammen fortalte over den vejret ved. Men han tænker vel Tobias de Jøb, hans efterfølger. Men nu synes jeg, vi skal høre lidt mere om Gerd Olsen. Hør nu her, kære venner, kom nu og stem. Sign that.
Det är inte framme.
Tidpunkt har prøvd å røde, for eksempel. Ringer på vores telefon og kludrer lidt med vores bagfinger. Og så trukte vi det hver gang, det gav det der togtelefon, men ja, det måske være en helt, helt anden, og hvad man havde udbredt mere eller mindre hos et privatliv. Og det er faktisk lige netop, hvad vi skal opleve nu. En ung kønne, som så forfærdelig, hvis jeg var mor, og håber at blive, og derfor har en aftale med gynekologen. Men der kommer jo det forfærdelige. Hun tror, det er gynekologen, der kommer. Men det er en ren døgnsassistent. Der kommer ingen dør. Og det bliver jo den rene misforståelse. Hey, jeg ser så frygtelig spændt. Hvad hvis nu han gynekologen, han kommer der? Det har jeg gået vendt på ham hele dagen, altså. Han må vel få hunden snart der, jeg vil. Nu kommer han. Velkommen her. Hvor er I velkommen? Jeg har hundre været og været så spændt. Ja, mit navn, det er Drejer. Jeg laver markedsanalyser. Markedsanalyser for rengøringsfirmaet Drejer og Tønd. Hvad sagde de deres navn, det var? Drejer. Drejer? Ja. Og jeg troede, deres navn er Drejer. Drejer. Det er dog lige meget. Værsgo, de er meget velkommen. Jeg håber, de kan løse vores problem, altså. Hvis de nu bare slapper helt af, fru. Jeg kunne have stemt hele dagen. Jeg kunne have taget mig noget som helst, altså. Det ja. Vil jeg godt lave. Vores samtale her skulle jo gerne hjælpe dem, således at vi kan se et synligt resultat. Meget gerne. Det er jo derfor, jeg ikke er så frygtelig spændt, jo. Ja, jeg har. Vi skal bare tage det helt roligt. Jeg har her et skema, og hvis vi nu starter helt fra grunden for at løse deres problem. Det er jo rettigt nok, lad os spørge det. Ja. Og ikke når jeg skal spørge på, altså. Jamen, jeg krydser. Jamen, jeg helt kommer også at spørge på. Jeg krydser. Alle spørgsmål. Det er helt sikkert. Ja. Du vil hjælpe mig. Ja. I forstår. Jeg er jo nok nødt til at være lidt nærgående i mine spørgsmål i gang imellem. Det gjorde de nær, det gjorde de nær. Nej, nej. Kom, de var ikke nogen. Så lægger vi blødt ud. Hør nu her. Ja. Spørgsmål nummer et. Ja, jeg kommer. Har de gjort det i dag? Det må jeg nok sige, de starter sandelig lige på hårdt. Nej, i dag har jeg ikke gjort det. Jeg skal sige dem børn. Ja. Det er min mand. Han er ikke morgenmand. Nej, nej, jeg var helt hvad han med og sagde hende der om morgen. Og han taler i søvn, hvis så snart at jeg begynder at gøre han til sandtid. Ja, ja, ja. Det vil altså sige, de kan ikke forventes få hjælp af deres mand. Nå, forhold dig. Jeg har ikke lige på det tidspunkt. Ja, ja, det er rart at høre. Ja. Hvornår gør han det så? Hvornår var det sidste gang? Det var så lige efter TV-avisen i går aftes. Det var et besynderligt tidspunkt. Er det altid om aftenen, det foregår? Som regel kan ikke en enkelt gang søndag formiddag. Ja, men når de nu gør det om aftenen, og det er lidt mørkt, var det så ikke? Gør de det så? Grundigt nok!
Jamen, det synes jeg, der er. Ja, vil ikke hjælpe med en god prostitør? Og der er jo så misogyneret. Så skal jeg også lige høre, hvor mange gange om ugen gør den det. Som rige sex. Det er alt for mange. Du vil hellere gøre det én gang grundigt i stedet for alt det småtjatter. Nej, det gør han ikke. Hvor de flydende sæbe? Flydende sæbe? Det er ikke sådan, han får lidt for hyldet. Nej, slet ikke. Jeg har en sæbe, som gør det hele glat og smidigt. Ja, måske skummer den lidt rigeligt. Skummer? Det er det eneste, man kan sige, der er vejen til den. Ja, fordi vi er ikke interesseret i at bruge skurvuller. Ej, jeg ser, hvor jeg er med mig, man tager. Jeg er med til at flyde, se, hvad med skurvuller. Absolut nej. Jamen, det var blot en konstatering. Hvad med svampe og knude? Det er i hvert fald effektivt, når de gør det i skuffer og skabe. Skuffer og skabe? Det kalder dig ikke her. Ja. Jamen, det er jo mand og mand, skuffer og skabe sådan én gang om ugen bare. Hvordan skal man bære sig an med det? Ja, det er jo straf. Det synes jeg, det kan vel ikke være noget problem. Det finder vi sagtens ud af det. Nå, ja, så skal jeg i hvert fald få skiftet kommunerne. Og jeg er ved at være færdig med mit schema nu. Jeg skal lige have at vide, hvilke forudsætninger de har. Har de lært det i skolen? Nej, så er noget sagt, det skal vi ikke nå længere. Nej, det gjorde vi ikke. Nå, det var da mærkeligt. De er jo da ikke så gamle. Jeg mener, det er jo ikke så længe siden, at de har gået i skole. I dag, der bruger man jo fællesundervisning for drenge og piger. Og sådan, de kan få lov til at prøve det i praksis. Ja, for noget! Fælles for hård at kigge i praksis! Ja. Sikkelsvis! Skåbelom! Sikkelsjåf fyr! Lad lige sige, at komme ud, Sikkelmorgen! Jamen, jeg vil være besmittet, tror jeg! Skulle vi ikke lige? Jeg vil gerne... Hød sig! Det er fint! Hun lader sig! Men hvad i alverden skal vi med teknologisk informationscenter på Bornholm? Så er vi til mere antraktet i Rønne. Vi har jo Vette Perskov. Og Arne Nielsen Smedevang. Nej, så sandt ikke på at foregå foran med franskmænd. Ja, Smedevang, Smedebang hedder det i dag. Så er det ikke, jeg tænker på en kristig kylling. Nej, nej, nej. Det er slet ikke det, jeg tænker på. Magda, hun havde jo flere år ønsket sig en ny køkken og andre. Men I skyndte da også sig til Magda. Nu skal vi prøve det. Har I åbnet af forgassinger for at Magda om at tænde om sin køkken? Der er en tændstik. Og ganske rigtigt, det gik så meget, når jeg regnede med. Køkkenet blev skåret. Nye vinduer i en af passørerne. Han kan andre ting også. Nå, det der med øjensikkerhedsel over maven, det brød han sig til mig om. Så studerer han, hvorfor brugte man sikkerhedsel? Jo, det er fordi, man er far for røget inden for den. Tænkte Arne, jamen så binder vi dem en ben i stedet for. Kunne han tjort på Sønderjylland? Og der er jo sådan betjent der, det tror jeg. Jeg kan glemme meget på den tur, det gjorde Arne, og han glemte, at han cyklede sit op i bilen. Når jeg kom frem, så bare ud af bilen. Det er ikke der noget spændende cyklede sit op i bilen. Så det er bestemt, at han har det videre efter det.
Ja, det er godt, Arne. Nu skal jeg hælde. Der er du smadret endnu. Axel Bohrs herlige borgmester. Tænk en gang. Nu har vi kanskje et Axel mere, i hvert fald ikke som borgmester. Hvad i alverden skal vi så finde på? Men i år har vi ham. Og skal vi ikke høre mere om det? Jo! Her står vi og tænker på aksen fra Herskov. Ja, vores borgmester, for ham kan vi lide. Men når han nu snart ikke mere hos os Herskov, så er vi usikkert med venstre forbi. Han er så tænker sig om to gange, han ved godt, at vi er helt lægen jorden. Så han så først tager vej prisen, for at gå til forlunde, der er jo rundt hjemme i havevejen. Så er jeg på vej. Jo, hvad? Så langt er vi ingenting. I en tænker på mig, hvor meget er det, der er længere bygget. Og når man følger lige min dørgang, så... Jeg så læser man om Gerd Olsen, men... Nej, det er, at du får ikke mere reklame i hjertet. Og vi har afhørt lidt af Maxe. Men hvor i alt verden bliver bedt maden nu? Han stiller jo om for, at det er let for at stå. Og han er jo en vældig god skuespiller.
Jeg var ingenting jeg aldri ble klar over. Det var når jeg spiller skuespill, og hvordan jeg ikke sier til. Jeg skal ikke snakke mye om det, jeg skal lade deres fader klæde. Preben Olav, de rette nok et par der forstår å spise sammen. De to skulle være ansatninger for jobbskævelsesloving. Det er jo når de forstår seg til det. Men lad os nu tage en tur med Frodes bus og høre den nærmere. Er vi klar? Ja, de er klar, herr Frode. Så må det være tilladt en fynbo at vise lidt rundt de perske byer og mig. Ja, det er sådan en yndig by. Ja. Vi starter med at køre en tur ned i Østergade. Vi ser frem lige her. Vi bremser her. Og så kigger vi ind til Tore Vest. Ekspert i gamle folkevogne og brik. Kom med en gammel mikronegl og i løbet af et halvt år, så ligner der en fin asfaltbobbel. Efter han har trukket sig tilbage fra det pulveriserede arbejdsmarked på gas, der har den store brismester for selskab en hund. Tore har en stille mand, der bevæger sig rundt uden de store armbevægelser. Det samme kan ikke sige som hans hund, dem larmer på morgen, middag og aften. Så vi kører via. Lige af Dr. Glæventræk. Vi holder her. Så kan vi kigge ind til brusen, der kan man få alt undtagen dividende. I nogen så kan I også komme på Visi, og så er der kvindelig betjening. Ja, det er i forretningen, der er kvindelig betjening. Vi kører lidt igen. Så kører vi ud til bygrænsen og holder. Her til højre, der bor Kovski. Planeklipper, fræser og vihøns. Bagmand, han er altid travlt, og han når en masse. Der er ingen, der ved, hvad det er, han har travlt med, og der er heller ingen, der ved, det er, hvad han når, men han når en masse. Jeg kom hen til ham med en gammel planeklipper. Nu skal vi høre efter. Det var en major. Det var en major, som ikke ville starte. Kovski, han så på majoren og blev meget alvorlig i ansigtet. Det er de militærfolk. Så tog han pulsen på majoren, og så han alvorligt på mig og sagde med dyb overlægstemme. Det er kondensatoren, der er fået sig. Og så røg vi på operationsbordet med det samme. Skal vi køre lidt tilbage igen? Vi drejer lige mod stationen. Der er også nogen, der kalder det Pers på savværk. Havføren, han hedder Kjell Jensen. Hver weekend så fræser han rygsav. Sad igennem gamle brædder og hjælper og sømmer og skruer, så det flyver over ørerne på ham. Er der nogen, der mangler en dør eller en fryser eller håndtag, så har kæmpe øjne i garagen. Det er ligegyldigt, hvad? Det eneste, han ikke... Nej, nu skal I høre, hvad jeg siger. Det eneste, han ikke kan finde, det er plads til sin bil. Det har hans fru også sagt til ham på sin sædvanlige, meget blige måde. Nå, er hun sådan? Ja, så sagde Kjell også, nu laver jeg plads lige længere. Så lavede han plads, og så gik han ud og startede bilen og skulle til at køre den ind på den plads, der var kommet. Men inden han var kommet ind, så havde Mads fyldt den op med 7-8 gamle knaller der. Ja. Det er det, man siger, ævlet falder selv langt fra knaldrejen. Så er det nogle aktive mennesker, hvis ikke... Den her sav, der er fræser, så er det deres motorplanklipper, der fræser. Der er spektakel hele tiden. Undtagen!
de gange, hvor der har været fest om lørdagen her i byen, så er der stille. Hvis man hører godt efter, så kan man godt høre en stille snorken fra sofaen. Der ligger kælder og kommer til kræfter sammen med busser. Så er vi oppe på Persgaard Hovedgade igen. Vi holder lidt her, gør en del at se på. Men sig her til venstre. Derover. Til venstre. Der kan I se fire små bolde. Venstre. Der kan I se fire små bolde stikke op gennem asfalten. Der stod engang en bænk. Det var der nogen, der var fjernet. Og det er sgu en skam. Det var ellers bibliotekets fortovsrestaurant. Avisen, hvor der stod cykler selv, som repareres. De skal repareres lige snart, når sådan dem. Jeg forstod ikke en ski. Hans åbningstiger, det er også specielt. Der er åbent, når han er der, og når han ikke er der, så er der nok. Ved du hvad? Måske ved han også, hvor hvem der har fjernet bænken. Ja. Måske ved han det. Han? Åh, har man aldrig nævnt. Og på den anden side, dame, det er nok for dem. Der ved de lysblå vinduer. Ja. Der kan de købe en masse ting, som der aldrig en kæft, der ved, hvad de skal bruge til. Sådan nogle gode porcelænsen og øloplukker, der overhovedet ikke virker. Vi holder her, så kigger vi ind til bæregården. Bæren, han går ind for, at bæren, han skal have det godt. Ja. Om sommeren er det uvige åbningstider, om sommeren er det uvige lugtider. Og så har han fået sig en softdansmaskine, og så har han også sat et skilt op til traktørstedet, at han har fået sig en softdansmaskine. Så kan de fortælle folk, at de kan købe is derinde. Det gør de sikkert også, ja. Ja. Sådan vi er auf den Kaufmann Gluten. Det er til venstre. Vi har købmanden her til venstre. Der handles med alt. Han er også en leveringsværdig her. Og så spiller han harmonika og vibrofon i hurtigt tempo. Og så giver han gerne en oversigt over de vanskelige tider, som gør, at han må ansætte den ene dame efter den anden, og de vil have løn alle sammen. Det er vanskeligt. Vi holder lige ellers. Vi skal nødt til. Den, der bor på Poul Bos, han laver øl, vin og... Musik. Og han udtænker utraditionelle løsninger på indviklede varmeinstallationer. Jeg kan kun forstå, at miljøministeren ikke har sat ham til at skille sennepsgasbomberne af. For jeg har set ham skille et fyr, han selv har sat op. Skal vi holde lige her? Penge lugter ikke, siger man. Hvis du henter penge i sparekassen, så kan det godt ske, at de lugter lidt af gylde. Det er gylde fra Borgård. Tidligere så lå han det bare løbe ude i åen, men nu har han fundet ud af, at det er meget bedre spredt ude nede i sparkassen. Sidst han trængte til at lette sig lidt, så kom det der ned, skal jeg sige. Hvis I kigger over til den anden side, der er Poulbos. Nej, Kajbos, mener jeg. Ja, alt madureres lige fra lokum og gamle madtasker. Og udenfor, der står dyre, fræser, plæneklipper, trillebøger og alt sådan noget. Og det, der undrer folk, der kommer fra Fyn og andre steder, det er, at der er ikke en sjæl, der hugger dem. Men det er nok, fordi de ikke kender Gunhild. Ja.
ikke godt, hun har ungdomsklubben. Det er derfor, vi ikke har nogen minirokker her i byen. Hvis ikke vi havde haft ungdomsklubben, måske vi så gøre Karl og HP og Billy. Så havde de bare stået på galeren og minirokket. Vi kører lidt igen. Lad os lige holde med mekanikeren, hold! Der har han nok at se til, det er en D.F. Master, Grønning Borg, Birte og H.P. Han er hurtigt en meget populær mand. Og på den anden side af gaden, der bor hans største beundrer. Han har skrevet en læserbrev, hvor han skrev, at han lignede en lille Napoleon. Det kan man godt se, når han sidder op på en hest. Kør lige igen. Så er vi oppe på Sønder Landvej, vi drejer til højre. Derind til venstre, der er traktørstedet. Hvor? Perskers eneste restaurant. Der sidder de unge mennesker og planlægger den nærmeste fremtid. Det drejer sig om de skal på Havnekroen, eller de skal på Snobæk. Derind til højre bor Olga og Anton. Anton, er du vågen endnu? Vi sætter farten lidt op og smutter forbi kirken. Undskyld, Jens Jakobsen. Jeg kigger ind en anden dag. Måske. Vi sætter, der kommer et farligt sving. Vi drejer nu ned ad Perskervejen. Så er vi nede ved skolen. Der bor Mie. Mie. Hvordan Mie? Mie, Mie, tror du, du får nogen stemme, Mie? Ja, Mie, så tror jeg nok, du har stemme nok selv, Mie. Nu tager den for Kai og så hunden. Det var nemlig skidt, skulle have sagt. Og ved du hvad, at sende den er for kort, det kan man se på hårdt, det er slidt af. Skoleinspektør på en skole, hvor der snart ikke er flere børn tilbage. Og det problem, det kan han jo ikke klare. Ikke uden hjælp i hvert fald. Vi kører lidt endnu. Så er vi oppe i byen igen, og så er der en bustur ikke længere. Skal vi stige af? Sæt dig ned, Hans!
Det kan jeg dog selv være. Det fungerer faktisk, det vil noget udsæt, hold nu, Emil. Skal vi ikke tage en bajer til maling, lille mor? Vand, Hans! Nej, tak! Jeg bliver fuld og indød! Vand, Hans! Det rønser! Ja, det rønser han bare. Det er mærkeligt, for jeg bliver faktisk også fuld og indbager i dag. Nej! Jeg kan bare ikke huske, om det var den 15. eller den 16. Ja. Jeg har faktisk en usynlig på at komme her for sent. Ja. Men jeg blev stanset af en politibetjenting Arne Andersen nede på Sjømærksvejen. Jeg stanset mig ude på Perskevingen. Jeg fik en bøde i elværet. Åh nej, Hans. For hvad? Sejt, Hans. Jo, siger du elværet. Jeg kørte jo efter oblastet streg og elværet. Jo, så sagde han. Hvad sagde han, Hans? Han sagde, nok er du fra Persker. Og nok har du Olavs streger. Men de kan orage rundt midtet for dem af vores ørerne, det kan du ikke. Nej, de kommunale søgemål egentlig, hvad det har været. Men nu vi snakker om den her sindsfiling, Hans. Om jeg begriber, hvordan du får den til at verke. Ja, Alvare, det kræver jo en hele hjerne og en skæm. Ja, ja, Hans. Det ved jeg. Men jeg spurgte, hvordan beder du dig hjælp? Det værste jeg ved, det er forladende hore i suppen, Elvare. Gærkeligen, Hans, så skal du prøve suppen i hore. Elvare, jeg må skrive dig knarrigen kjæfte. Lige der, kommer du? Hore i suppen, det er bare grine underhøjelserne. Men nu, jeg ser på dig, Hans. Hans! Hans! Du gik ikke ned så regler som du ville ge for 20 år siden, Hans! Du vet det, Hans! Du vil som engelsk på smart og sen på sønnen, og da kan du freie det til deg! Det er jo det samme tøy som jeg hadde bodd en gang! Alvare, det er soppen. Og jeg har gitt deg mine beste ord. Beste ord, Hans? Nei, de hadde min skjenke forretningen du møter meg. Telefonen er alt den du gjør. Ja, jeg er ferdig på telefonen. Alvare, Josefine er her. Ja, vi ser det da. Du kan ikke tro det tog 10
tid i brøksen i dag, Hans. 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 Ja, jeg skal lese. Det er jo aksjen og oppfatt. Ja, du kan tro det tar tid i brøksen i dag, Hans. Ja, sier du brøksen til en skjøy og hånda på stykke en fogding og rutt dipsen med som en til prisøk. Det var noe aksjeprofell i meg i henne, Trond. Ja, det er ikke bare en god akkurat til seg, Hans. Jeg tar det jo på. Hans, forresten, Hans. Du blir altså nødt til å sette det her som rullegardinen opp i sævkammeret en gang vi går til sengs. Julius Hansen kan si, naboen kan si når jeg klær meg ord. Og det bryr man så meget om. Da jeg har sett det i gang en valg, så skal jeg sgu nok bruke sidde her. Oh, my God.
dem desværre ved nedlåsning af det. Men det sidste nummer, det var da lige som at være et vibehør, vi der blev med solen. Nu vil jeg bede publikum om at finde den lille røde frem. Altså sangen.